Du er nu logget ind på Dropbox og ønsker at lave en delt mappe til dine gruppemedlemmer. Det gør du ved at gå op i Sharing og trykker på New Shared Folder. Er det første gang, du kommer ind på det her site, så møder du en advarsel fra Dropbox, hvor de gerne vil have verificeret din e-mail. Og ved at du accepterer den her verificering, så går du ind på din egen e-mail-konto og accepterer. Når det er gjort, så kommer du ind på det her site igen og trykker på New Shared Folder. Så giver du den mappe, du ønsker at lave, et navn. Trykker på Next. Og importerer så de gruppemedlemmer, som du ønsker i den her mappe her. Derefter trykker man bare Shared Folder. Og du har nu en mappe, der hedder Projekt 1 for eksempel. Før at du kan se dine gruppemedlemmer, skal dine gruppemedlemmer også gå ind og acceptere din anmodning. Og det gør de ved at gå ind på deres egen e-mail-konto